koncentrere mig. Ja. Men nu er endelig ugen over, og så skal vi bare drikke og feste, og så skal vi også være sammen med Abraham, eller mest mig selvfølgelig. Og så skal vi bare drikke os mega fulde. Vil det ikke jo? Jo. Og også drikke alle vores lortefølelser væk selvfølgelig. Hvad mener du med lortefølelser? Jamen ved du ikke, det er jo ligesom følelsen af, at man skal få overstået hver uge. Og så skal man vente til studenterfesten, weekenderne, og så få et kedeligt job for at gøre ens forældre stolte. Men sådan er det jo. Der er faktisk noget, jeg gerne vil sige, som der er lidt svært for mig at sige. Ej, du har været sammen med Abraham. Nej, det har jeg ikke. Hvordan kan du gøre det mod mig? Jeg troede, vi var venner. Det har jeg altså ikke. Jeg mener det. Altså, det er bare fordi, jeg gerne vil droppe ud af gym. Og så, du ved jo, jeg godt kan lide at synge, og jeg vil gerne bare prøve noget andet. Ej, jeg håber, det er for sjov. Og hun mener det. Hvad tænker dine forældre om det? De synes, at jeg skal have en sådan mere sikker fremtid, men det er jo min beslutning. Du kan jo ikke bare gøre, hvad du har lyst til hele tiden. Du bliver jo også nødt til at tjene samfundet på en eller anden måde. Altså, du bliver nødt til at yde for at nyde. Jeg vil altså gerne bare nyde for at nyde. Ej, det kan du altså ikke bare gøre. Altså, jeg gider bare ikke gå i gymnasiet bare for mine forældres skyld. Jeg vil gerne gøre noget for min egen skyld, for en gangs skyld. 1 year later. Ej, jeg kan faktisk. Jeg kan alligevel ikke blive til noget. Hvis hun kan, så kan jeg også. Hvad du selv har på bokstøj, mand? Ej, hvor det med. Jeg mener det. Jeg har ikke været sammen med. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle sige mere. Nå, det det har jeg altså ikke. Okay. Ej, jeg skulle lige til at sige. Okay. Du kan sgu da ikke bare gå ud. Waves bring clarity, going through me. I love the way it sings, all the joy that it brings. Remember skating down the wall towards the park. I can never say no. You with that summer glow. The music gave me sun when winter starts.